vi er stadigvæk i Thailand. Nu er vi kommet til en by, det her Mae Sot. Mae Sot ligger på grænsen mellem Thailand og Burma. Midt imellem, hvis man sådan igen tager Bangkok og Chiang Mai og så ud til grænsen i provinsen her Dak. Der er en flygtningelejr fra burmesere, hvor alle hus er lavet af bambusrør, og tagene på husene er lavet af bladene fra teaktræ. Træerne. Og de blade, de er sindssygt store, altså meget, meget store, de er meget tykke, så de er meget tæt. De dækker godt af for vand og for sol og så videre. I den flygtningelejr, der bor der 50.000 mennesker, børn, voksne, hele muligheden, som har flygtet fra Burma, og der er kristne, der er muslimer, en hel masse forskellige religioner, som er samlet der. Jeg tog nogle billeder, og jeg brugte den samme teknik, som jeg bruger mange gange. Der kommer nogen gående, stiller mig bare ind foran. Du kan ikke komme videre, så tager jeg nogle billeder. En pige, en unge kvinde der, den tog jeg 2 billeder af. Og så begyndte vi at snakke, og hun snakkede faktisk godt engelsk. Jeg mødte adskillige kvinder. Det er altid kvinderne, som er fremme i skolen. De mænd er dogne, så kvinderne de vil gerne kunne klare sig selv. Hun snakkede rigtig godt engelsk. Hun underviste i engelsk. Også jeg mødte en 13-årig pige, da jeg begyndte at snakke engelsk til hende. Det var fuldstændig som at stå og snakke med en inde midt i London. Hendes engelsk var perfekt. Det var imponerende, synes jeg. Det var virkelig flot. Hun hed Hillary, kan jeg huske, hun var opkaldt efter Hillary Clinton, sagde hun. Men en ung pige, 25 år, engelsk derinde, og som man så mange gange et helt naturligt spørgsmål, når man møder folk derude, siger jeg, har du børn? Så jeg til hende, det kunne jo godt være, at hun havde en lille størrelse. Det er jo ikke unormalt. Nej, det har hun ikke. Så klappede hun på skulderen og sagde, jeg har heller ikke nogen kæreste. Så okay, og så viste jeg hende selvfølgelig billeder, og vi snakkede, og jeg ønskede hende held og lykke fremover. Jeg forsøgte på at komme